Basse? Det er sidste gang. Så er det sidste gang. Er du klar? Skal du svømme hen til Stine? Ja. Øj, Basse er alene i svømmebassinet. Kan Basse komme hen til Stine? Ja, så svøm så med armene. Ja, det er flot. Kom, Basse. Ja, du er dygtig, Basse. Hej, Basse, skat. Så svøm hen til Stine. Kom, Basse. Ja, det er flot. Svøm hen til Så mor. kom med armene. Kom, Buller. Er der flyvemaskine? Er der flyvemaskine? Nej, der er ikke mere Så gør sådan her flyvemaskine. med armene. Sådan her. Nej. Du skal derhen til. Du skal hen til Stine. Så gør det med Kom, fødderne. Ja, så gør det med fødderne. Ja, kom så. Sparke med fødderne. Kom herhen, Basse. Kom, Basse. Kom hen til Stine. Kom så, Basse. Kom, Basse. Kom, Basse. Sparke, svømme. Ja. Kom så. Ja, det er flot. Det er flot, Basse. Du er dygtig. Hov. Ja, det er godt. Det- Svøm. Svøm. Vi tager lige et scenic view. Hurtigere. Hen til Stine. Ja, kom så. Ja, flot. Er du henne ved Stine, Basse? Det er tæt på. Ej, er du snart henne? Vi skal også lige have... Her sidder Michael og far. Kom så, Basse. Svøm hen til Stine. Kom, Basse. Hen til Stine. Kom, Basse. Nu er du snart henne. Ja, du er god. Kom, Basse. Hop. Ja. Ja! Juhu! Basse, kig i mor. Hej, Basse. Hvor var det flot. Du er så god til at svømme. Hej, Basse. Har du været ude at svømme? Så nu tror jeg, du skal ind og have en lille... Nu skal du ind og have tørt tøj på. Nej, Mabel! Bade igen.